Okay. Og kan du stå og banke mig over benene her i flere timer, den lille unge der? Er I klar? Parat. Min næse. Min næsvis. Hun har noget i munden. Jeg skal lige tage din fingre med. Med penge bedstefar. Det er jeg slet ikke tænkt, så jeg skal ud og spille golf. Så står han og griner lidt. Jeg siger til ham, du er en gammel fedterøv. Du er en gammel fedterøv. Jeg er 85 år, hvad fanden for dig over du? Jeg siger 100 år, hvad fanden for dig over du? Okay, nu er I klar? Nej, der er ikke ret. Skal du ikke så sidde? Ind med skorstegen. Ikke række tungen. Kom nu her. Nej, men ellers så kan vi ikke blive færdige. Jo, vi vil gerne sige tak til alle dem, der sponsorerer børn gennem Børnefonden. Jo, vi vil gerne sige tak til alle dem, der støtter børn gennem Børnefonden. Vi vil gerne sige tak til alle dem, der støtter børn gennem Børnefonden. Tak. Ej, det var du god til. Skal vi prøve igen? Nej.